Ah, nossa. Cara. Calma. Isso, isso é calma. Attack commences. It is beautiful here. I could never appreciate it before. Oh, era caro, né? Estata. Nice. Oh, era caro. Beste vi spelo precis lige mange spil. Estata. Nice. 173. Beste vi spelo precis lige 173. Du var 93, og jeg har 95. Suck at that. Du var 93, og jeg har... Nu kan du endelig sende stream, og så kan du kommentere. Suck at that. Du var 93, og jeg har... Nå, I'm a one man apocalypse. Payload ready to roll. Goals and you come there, they're fighting again. Experience tranquility.
is den her Discord på, og så er det bare et skud, og så dør. Prepare your defenses.